20-årige Tobias Nørbo, han er blevet inviteret til Nobelprisuddelingen i Stockholm til december, fordi han har opfundet noget fantastisk, som verdens førende forskere bør høre om. Velkommen, Tobias. Tak skal du have. Nobelprisuddeling. Glæder du dig? Ja, jeg glæder mig helt utrolig meget. Ja. Det bliver en kæmpe oplevelse. Det gør det. Og lige om lidt, så skal vi se, hvad det er, du har opfundet, og du er klædt standsmæssigt på. Det skal vi jo også vende. Lad os lige se indslaget først. Hej, Lasse. Hej. Jeg hedder Tobias. Til tider kan de mest simple ting have den største betydning. Hvad der startede som et eksamensprojekt i 2G, har i dag medført en invitation til Nobelprisuddelingen til den kun 20-årige opfinder Tobias Nørbo. Opfindelsen har et styr, to pedaler, tre hjul, og så har den noget, ingen andre trehjulede cykler har. Og hvis vi så strammer den igen, så holder den rigtig godt fast på dropstativet. Så mor ikke behøver at løbe efter dig. Den har nemlig gjort det muligt for kræftramte børn at bevæge sig rundt uden mor eller far i hælene. Det ved Lasse Jensen på 8 år alt om. Ja, man kan få stativet med, uden at ens mor skal trække det. For det kan gøre ret ondt, hvis mor eller far ikke lige er hurtige nok. Ja, og hvis man trækker i stativet for hårdt eller Lasse cykler for mig, så gør det rigtig ondt i Lasse. Behandlingen af Lasse og rigtig mange andre kræftramte børn kræver nemlig ofte, at børnene i flere dage i træk er linket til et drop. Du har sådan en stor maskine der, du skal trække rundt med. Hvor længe har du haft den? I 9 dage. Det den her cykel giver mulighed for, det er faktisk, at børnene selv kan få lov til at bestemme lidt mere. At de selv kan køre rundt på cyklen med dropsatsiden koblet bagpå. Så med løsningen på det problem drager den nu 20-årige dansker afsted til verdens mest ærefulde prisuddeling for at fortælle forskere fra hele verden om sin opfindelse. Ja, Tobias, hvordan fik du ideen til den her cykel? Jamen altså, det har noget at gøre med, at der var på den skole, jeg gik på, HTX Ishøj, der var der et eksamensprojekt. Og jeg fik kontakt til Rigshospitalets børneonkologiske afdeling, hvor at jeg fandt ud af, hvad der var problemer derude. Blandt andet så jeg, at de her børn de trækker rundt på deres dropstativer, mens de får kemoterapi, og det er der nogen, der er drøn irriteret over. Så det var ligesom motivationen, og da jeg også selv har været indlagt dog for astma, og ved, hvad det er, vil sige at være bundet til en maskine, der skal hjælpe en med at overleve. Så tænkte jeg, at jeg må gøre noget, så det bliver lettere for de her børn at få en normal hverdag, eller en hverdag, der bliver mere normal. Og hvad siger børnene på kræftafdelingen så til cyklen? Jamen, de synes, den er helt fantastisk. Altså, en af motivationsfaktorerne, det var også, at jeg gik rundt på afdelingen og så mærket fornemmelsen, og man kan hurtigt blive meget deprimeret og tænke, hold da op, hvor er det synd for de her børn. Og så kunne gøre en forskel, hvor børnene virkelig føler, at det her det er noget, der er dejligt for dem at cykle rundt, og en frihed, som de ikke nødvendigvis får i deres dagligdag. Og så er du så blevet inviteret til Nobelprisuddelingen i Stockholm. Du skal ned og fortælle andre forskere om cyklen. Ja. Hvad betyder det for dig? Men det er en enorm ære for mig. Altså, det er utrolig få. Der er kun 25 unge mennesker for hele verden, der får den mulighed i år. Og at jeg er en af dem, det er helt fantastisk, og jeg glæder mig rigtig meget til at skulle fortælle om projektet og give inspiration videre. Men der var jo problemer, Tobias, fordi når man kommer til Nobelprisuddeling, så skal man have noget rigtig fint tøj på. Ja, det skal man i hvert fald. Der er 5 sæt, og blandt andet de sidste, som er kjoler og hvidt. Ja, jeg havde ikke råd til det. Det kunne min SU ikke række til, så jeg ringede ind til Mads og Monopolet. Ja. Og jeg var så heldig at blive kontaktet af nogle mennesker, der havde lyst til at støtte mig og tænkte, nu må vi gøre noget. Det er tit, vi brokker os over, at der sker en masse dårlige ting, men det er ikke så tit, at vi giver et klap på skulderen til nogen, der gør noget godt. Det var kommentaren i hvert fald, så de har hjulpet mig med at få det her kjoler hvidt, og det er jeg meget taknemmelig over for. Ja, fordi det var også det, de sagde inde i radioprogrammet, da vi havde dig igennem. Ha' nu is i maven, for vi kan ikke have en fattig studerende til at gå ud og bruge mange tusind kroner på at investere i tøj. Ja, præcis som Mads Christensen sagde, hvis man som mand tager sig selv alvorligt, så tager man ud og investerer i et kjolesæt. Og det har jeg nu gjort, så is i maven kunne betale sig. Hvad håber du på? Fordi cyklen, vi ser her, det er prototypen. Der er kun den. Ja.
der er kun den. Og det, jeg håber på, det er, at der er nogle investorer, der kunne tænke sig at hjælpe. For det er måske ikke nødvendigvis en opfindelse, som der er bunkervis af penge i, men det er en god sag, og jeg håber virkelig, der er nogen, der vil gøre den her drøm til en realitet. Ja, for det er det, der er nu. Det er en, det er en drøm. Det er en drøm. Ja, en drøm. Jeg har brugt alle mine sparepenge på, og min børneopsparing, så jeg håber, der er nogen, der også har lyst til at gå ind i en god sagstjeneste. Tobias, det var godt, du ringede ind. Det var godt, vi fik dig klædt standsmæssigt på. Det, sige. Det er en fantastisk opfindelse, du har fundet. Jeg håber, du får stor succes med den. Det håber jeg også. Tak for besøget.